Hej med jer. Jeg håber sådan, at jeg her i maj måned har tid og overskud og energi og alt det her til at vlogge min Asian Readathon. Hvis I ikke ved, hvad Asian Readathon er, så vil jeg anbefale, at I ser min video, hvor, som jeg har dedikeret til min TBR for måneden her. Eller for Readathonet. Jeg kommer til at læse andre ting i løbet af måneden også. Jeg linker den selvfølgelig nedenfor, så I kan lige pause, og så gå hen og se den, hvis ikke I har set den, og er lidt forvirret. Fordi jeg vil ikke forklare reglerne her. De fleste, der ser med, er ret faste, så jeg vil ikke kede dem ved at gentage det hele igen. Men jeg går i gang med min første bog, og det er The Complete Det er svært at sige. The Complete Persepolis af Marjan Satrapi. Den ser sådan her ud. Det er egentlig tre graphic novels, som ligesom er slået sammen i sådan et bind. Og det er et grafisk memoir, der fortæller Marjans. Jeg er lidt i tvivl om faktisk, hvordan man udtaler det. Det kunne jeg skulle slå op til, inden jeg skal afslutte den. Men den fortæller om hendes barndom. Og man er startet, da hun var cirka 10 år. Faktisk, man starter, når hun er 10, og så kommer man ret hurtigt tilbage til, da hun er 9 i 79. Der er en revolution, der vælter Sharon. Og nu er jeg så her på side 80, er jeg kommet til. Der er man så kommet videre til 1980, hvor at der er en kulturrevolution. Jeg er lidt i tvivl om det tæller som den samme revolution, men i hvert fald så er det nogle islamister, vil vi vel kalde dem, der har taget over, og som nu laver sådan nogle regler om, at kvinder skal have tørklæde på, og sådan nogle ting. Man lærer rigtig meget, fordi at hun, for eksempel her, hvor hun har de typer af to slags kvinder og to slags mænd, hvordan de ser ud, så fortæller hun altså også, at ja, kvinderne skal gå i tørklæde, men der er faktisk også påklædningsregler for mændene, og det vidste jeg for eksempel ikke. De må ikke vise deres underarme, fordi at underarme har lidt samme, og her bliver jeg lidt forvirret, fordi de siger, at håret er sådan, der kommer feromoner fra håret, så de er sådan, opstemmer mænd, og så sker der voldtægter og sådan noget. Men det kan jo ikke være det, underarmene gør, fordi jeg tænker, de er meget traditionalistiske. så jeg ved det ikke helt. Men der er altså også regler for mændene. Er bare det. Og det synes jeg for eksempel var meget interessant. Så man lærer rigtig meget. Den bliver lige... Altså, jeg synes ikke, man kommer helt tæt nok på Marjan som person. Og i virkeligheden så fortæller hun Irans nyere historie. Altså fra omkring det der tidspunkt. Og så ved jeg jo ikke, hvor langt den går frem. Fordi jeg ikke er færdig med den, og jeg kun kommet til 1980. Men den fortæller mere Irans historie, gennem hendes egen historie. Og hun vil meget gerne lære os, hvordan tingene er. Og det er der lige, blandt andet der kommer sådan en ned under, hvor hun siger, to be fair. Jeg kan sådan set lige finde det, det var hurtigt nok at finde. But let's be fair, if women face prison when they refuse to wear a veil, it was also forbidden for men to wear neckties. And if women's hair got men excited, the same thing could be said for men's bare arms. And so wearing short-sleeved shirts was also forbidden. Så der kom, altså, og det er jo sådan lidt, måske, altså det er ikke så naturligt, er bare det, jeg mener. Så det er ikke en naturlig del af en personlig historie. Men jeg synes, den er rigtig interessant. Jeg kan godt lide, faktisk lige da jeg sådan startede den, så tænkte jeg, at grafikken var en lille smule kedelig. Altså det var ikke, jeg havde ikke noget imod den, men jeg havde heller ikke noget for den, eller hvad man skal sige. Altså den var meget neutral på min how much I like it skala. Men ja, alligevel så nogle gange, så er der bare noget, et billede eller et eller andet, hvor jeg bare tænker, det her, det er jo næsten, altså det er jo næsten et stykke grafik, man kunne hænge op og gøre til en plakat eller sådan et eller andet. Og det er det, jeg er gået i gang med. Jeg har også fundet en lydbog, der hedder The Leavers, som jeg ikke kan huske, hvem har skrevet, men den fortæller jeg lidt mere om senere. Jeg er nemlig ikke begyndt at høre den nu, jeg regner med, at jeg begynder at høre den i morgen. Så når jeg hører et lille stykke af den, så vender jeg tilbage og fortæller, hvad den handler om. Thank you.
jeg er alene hjemme. Klokken er 2:02 lige nu, og min mand er lige gået ud af døren, og så er jeg alene hjemme indtil cirka midnat. Og jeg tænkte, jeg vil bruge den mulighed for at gøre det her readathon til et rigtigt readathon. Det er den 9. 10. tror jeg, i dag, og jeg har læst en del af The Complete Persepolis, som I kan se, så mangler jeg ikke så meget. Jeg kan godt lide den, men jeg har lidt svært ved at mærke hende, og hun er... Jeg skal passe på, fordi det er jo en rigtig person, vi snakker om. Og hvis jeg bare siger, at hun er ikke særlig likeable, hun er lidt irriterende, så lyder det så grimt. Men fordi at det er jo en historie, der hvor jeg er kommet til nu, der tror jeg, hun er ved at nærme sig de 20. Og den starter som sagt, at hun er 9 år. Så vi har kørt over 10 år på det her stykke. Og det lyder jo selvfølgelig ikke så meget, men det går relativt hurtigt fremad, og vi får en ret meget en historie. Den første halvdel handler om hendes barndom i Iran under revolutionen, og mens at det bliver mere og mere islamistisk, hedder det. Der kommer sådan nogle guardians of the revolution, som sørger for, at de, deres slør for eksempel sidder, eller deres, det hedder jo ikke slør på dansk, deres tørklæde sidder rigtigt, og sådan noget. Og så starten af Iran-Irak-krigen. I anden, jeg troede det var 3 bøger, men det er altså kun 2. Den første hedder Min iranske barndom, og den anden hedder Teheran retur, eller sådan et eller andet. Tur-retur, et eller andet den stil. Og det er den, jeg er i gang med nu. Og i den, der er hun blevet sendt til, på grund af krigen, har hendes forældre sendt hende alene til Østrig. Og der tager hun altså nogle virkelig dumme beslutninger. Og det er lidt en af mine problemer er, at som barn så er hun ret irriterende. Meget, meget realistisk, at hun for eksempel tror på, hvad lærerne siger ind til hendes forældre, så retter hende ind og gør hende mere nuanceret, fordi at de her lærer, hun får, de er sådan ret systemtro. Så det er ikke så nuanceret, det hun får at vide i skolen. Og det er sådan set meget realistisk, men det gør hende ikke super likeable. Og senere hen... så tager hun nogle rigtig dårlige beslutninger. Og det er også rigtig realistisk, og jeg kan faktisk godt lide, hun har det med, og det er ikke sådan, at jeg ikke kan lide hende som person, men når det bliver skrevet, synes jeg, over så kort tid, og i et ret nøgternt, og sådan meget korte sætninger, det er meget nøgternt, og sådan meget matter of fact, måden det er skrevet på, så bliver hun lidt unlikable. Jeg har lidt svært ved at føle hende, jeg har lidt svært ved at, og, altså hun er jo super, ensom selvfølgelig i Østrig. Og det kunne jeg godt have tænkt mig at have kunnet føle mere og kunne sætte mig lidt mere ind i. Og det kan jeg altså ikke den måde, den er skrevet på og tegnet på sikkert også, fordi tegningerne er jo også sådan ret matter of fact. Altså der er ikke så mange krummelurer og sådan noget, og sproget er faktisk meget på samme måde, så på den måde kan man sige, at det passer rigtig godt sammen. Så man lærer rigtig, rigtig meget, og hvis man gerne vil vide noget om Iran, Iran-Irak-konflikten, hvordan Iran gik fra at være relativt sekulært under Shahen til at være meget religiøst, meget religiøst styre og sådan noget, så virkelig tjek den her ud. Fordi den er ret let at læse, og den er ret let at komme igennem og sådan noget. Jeg vil tage en pause fra den i dag til gengæld, fordi jeg tænker, at jeg vil bruge de her 9 timer, jeg så har til at læse i, til at prøve at få læst denne her. Den er 105 sider lang, og den har jeg glædet mig rigtig meget til, og jeg troede jo også, det var den første, jeg skulle gå i gang med, men jeg er lidt i gang med en samlæsning med min mand og nogle andre ting og sådan noget, så jeg vil se, om jeg kunne få læst denne her, eller i hvert fald en god del af den på de næste 9 timer. Jeg har købt lidt godt for sådan noget, og gør det til sådan kombinerer med karamelsmag, saltkaramel og så kongemandler. Som jeg elsker. Jeg kan bedre lide kongemandler end grønnemandler. Det er sådan lidt forskelligt, hvordan folk er. Og så har jeg, og det er ikke noget, jeg skal spise i dag, men jeg er bare nødt til lige at vise jer. Jeg spiser tebakker i stedet for kammerjunker i min koldskål, og det er jo ved at være koldskåltid. Men sidste år, der blev, det var ligesom om, de tebakker, de solgte i butikkerne, blev ændret, så de er sådan meget blege og meget salte, så de passer ikke længere ind i en koldskål. De har også en sådan mere porøs. Så jeg har bagt mine egne, og så lige var rigtigt, det ser ud, det ligner så meget. Altså, de er jo helt... Jeg er meget, meget stolt af dem. Og det havde jeg simpelthen overskud til i går, det var Kristi Himmelfart i går. Og der havde jeg simpelthen overskud, og det var jeg bare så glad for. Jeg har jo gået og haft det lidt svært her på det sidste.
som I nok alle sammen, jeg der følger med i hvert fald, ved. Og i onsdags, der var jeg så oppe og snakke med kommunen, og de ville hjælpe mig med at prøve at se, om vi kan finde en bedre løsning for mig i mit arbejdsliv. Og det er jeg bare så glad for, at det kan lade sig gøre, uden at jeg skal bryde helt sammen og blive langtidssygemeldt og sådan noget igen. Jeg var så glad for, at de vil hjælpe mig, uden at det er nødvendigt. At det simpelthen, jeg havde 6 sygedage i april måned, og det er alt sammen på grund af mit mentale helbred. Og jeg har været stresset siden i sommer, stort set. Og der skal meget lidt til for at vælte mig, fordi jeg hele tiden ligger lige på grænsen til, hvad der er for meget. Ikke? Så der skal ikke særlig meget til, før at det vælter læset. Så jeg er bare så glad for, at for at de vil hjælpe mig. Det har virkelig løftet en byrde, fordi jeg længe har gået sådan og tænkt, jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal gøre det bedre, eller hvad jeg skal bede folk om at gøre, eller hvad jeg skal bede om min arbejdsplads om at gøre, eller noget. Så det er jeg så glad for, og det er virkelig... ja. Og jeg tror, det måske var noget af det, der, fordi jeg havde planlagt, at jeg ville prøve at bage de her tre bakker, men jeg var også godt klar over, at det var meget muligt, at jeg simpelthen ikke ville have overskud til det. Jeg skal så sige, at jeg lavede altså ikke andet. Jeg bagte tre bakker, og jeg lå og læste og sådan noget. Men jeg fik også læst rigtig meget, og det har jeg heller ikke gjort længe. Det var bare så dejligt. Så jeg havde bare en virkelig god Kristi Himmelfart i går. Det må jeg sige. Det er den bedste dag i flere måneder, jeg har haft. Så det kan ikke være bedre. Jeg håber lidt, det gentager sig i dag. Jeg har været en lille smule træt her til formiddag, og vi har sådan hygget os lidt. Jeg har været ude og købe nogle tomater og gurkeplanter, som jeg skal have plantet ud, sikkert først i morgen, og der kan jeg jo komme med et trick. Kender de der rigtig fine poser, man får med sine takeaways, sine kinesiske takeaways, jeg har en tendens til at have sådan nogle ret fine poser, i hvert fald der, hvor jeg bor. Og de er altså virkelig gode til at transportere planter i potter, så et lille tip. Hvis man ikke ved, hvad man skal bruge dem til, fordi man har flere, end man har behov for til andre ting. Så jeg vil læse. Jeg vil gå i gang med denne her, og så vil jeg se, om ikke jeg kan tjekke ind et par gange i løbet af eftermiddagen aften her, efterhånden, som jeg skrider frem. This is so weird. Det er seriøst. Jeg tror, det er en af de mærkeligste bøger, jeg nogensinde har læst. Jeg kan ikke rigtig sige, hvad den handler om. Fordi jeg er ikke sikker på, at der er super meget plot i den. Der er nogle personer i den. Der er en førstepersonsfortæller, som i første kapitel... Jeg er lige gået i gang med kapitel 3, og jeg er kommet til side 48. I første kapitel sidder den her førstepersonsfortæller og prøver at læse en bog, der har en fantastisk titel. Den hedder Untold Tales for Those with Three Arms. Men han kan ikke helt koncentrere sig om bogen der. I siden af ham sidder der så en sådan ret stor fyr, som sådan ligesom fylder hele sædet op og lidt til. Som viser sig at være entreprenøren A.A. Abrams. Man får lidt at vide om, hvordan han er kommet til penge. Men han flyver rundt på diverse fly. Han prøver at være i luften hele tiden. Og rejser med et lille sommerfuglenet. Sådan en miniatyr sommerfuglenet af sølvtråd, som han fanger idéer med, siger han selv. I kapitel 2 er der også en førstepersonsfortæller, som er lige blevet, eller næsten blevet færdig med at oversætte et værk, der hedder... det her er kapitel 3. Jeg skal lige finde kapitel 2. To be read only under a cat. Det er et værk af Tomoyuki Tomoyuki, som er en forfatter, man ikke ved, hvem er. Det er sandsynligvis et... Altså, det er nok ikke hans rigtige navn, det her Tomoyuki Tomoyuki. Og tilsyneladende rejser den her forfatter rundt og efterlader håndskrevne... manuskripter, der hvor at han nu har boet. Når han så forlader det, så efterlader han et håndskrevet manuskript. For eksempel på To Be Read Under a Cat, eller hvad var det var.
Og i den her, der fortæller vores første person, der skal fortæller for det første en hel del om Tomoyuki Tomoyuki, som tilsyneladende kan tale et hvilken som helst sprog. Altså det lokale sprog der, hvor han bor, det er det, han skriver på. Også når der er andre skrifttyper og sådan noget. Men fortæller også om, lidt om A.A. Abrams, som i kapitel 2 er en kvindelig entreprenør, der har gjort det blandt andet inden for hvad hedder det, ejendom? Det hedder det ikke, det hedder... Det er også lige real estate, så det hedder vel ejendom på dansk. Hvad hedder det på dansk? Hvad hedder real estate på dansk? Nå, det er også lige meget. Men det er virkelig, virkelig mærkeligt. Lige pludselig så er det en anden A.A. Abrams, men masser af fællestræk. Hun flyver også hele tiden. Så jeg er meget i tvivl, og så vil jeg se, om de lige blev nævnt her i starten af kapitel 3. Altså, jeg er ved at være halvvejs gennem bogen. Men der er vi i fest. Og er ved at lave aftensmad. Så det er virkelig mærkeligt. Og jeg er ikke sikker på, at det er min type mærkelighed, det her. Men den er let at læse. Altså, jeg er allerede kommet til side 48, som sagt. Og ja, den starter først på side 9. Af den første beskrevne side, men stadig. Jeg læser som sagt, som jeg tit har sagt, ikke super hurtigt, så jeg havde ikke forventet, at jeg kunne læse hele denne her faktisk inden midnat, men det tror jeg faktisk godt på, jeg kan nu, fordi jeg har været brugt 2 timer eller sådan noget på at læse de her 40 sider, så det burde jeg godt kunne. Så det var lige min update. Virkelig, virkelig mærkelig og meget svært at sige, hvad det handler om. Men nu vil jeg lige læse den færdig, og så vil jeg vende tilbage, når jeg har gjort det. Jeg er færdig med den her. Klokken er 10:30, og jeg er lidt træt, og jeg forstår ingenting af den her bog. Jeg kan ikke fortælle mere om, hvad den handler om, fordi det er det, den handler om. Entreprenøren A. Abrams prøver at finde forfatteren Tomoyuki, som kan skrive på mange forskellige sprog. Den kom på en måde til at minde mig en lille smule den følelse, jeg sad med. Ikke så meget handlingen, og slet ikke handlingen faktisk. Men den følelse, jeg kom til at sidde med, kom til at minde mig lidt om den bog, der hedder This is how you lose the time war. I den, der bliver man... Det er en form for brevroman, hvor 2 personer skriver frem og tilbage til hinanden. I sådan et sci-fi fantasy-univers. Og fordi de jo begge 2 selv godt kender reglerne i det her univers og ved, hvordan tingene foregår, så får vi ikke noget at vide andet end, du ved, hvis man siger, jamen den havde en små blå farve, virkelig smuk blå farve i dag, så ved man, at himlen i det univers er blå. Men at man skal ligesom samle det hele sammen fra det. Og den her er lidt anderledes, fordi den foregår sådan set i vores univers, men det føltes alligevel, det her med, at det var ligesom om, at den fulde forståelse hele tiden lige uden for min rækkevidde,
Den følelse sad jeg med hele vejen. Den var super rar at læse og sådan noget, men den var meget... Altså, det var ligesom om alting var flydende, tiden var flydende, stederne var flydende, personerne. Som jeg sagde i et tidligere klip, så er A.A. Abrams en mand i første kapitel og en kvinde i andet kapitel. Så det er ligesom om, der hele tiden er de her kontinuitetsfejl. Så hvis du så det i en film eller et eller andet, så lige pludselig skiftede de farve på slipset eller et eller andet. Og det er ligesom om, der bare er helt vildt mange af dem i den her bog, men med vilje. Så når man vender tilbage til noget, man før har fået at vide, så er det meget det samme, men alligevel lidt anderledes. Og ja, det er det bedste, jeg kan forklare. Den er virkelig, virkelig mærkelig. Jeg ved ikke, hvad jeg kommer til at give den. Fordi på den ene side, så synes jeg, at den var virkelig godt skrevet, og jeg var relativt grebet af den, og nysgerrig efter at finde ud af, om jeg nogensinde ville forstå, hvad der foregik. Men på den anden side, så var det ikke super rart at være i den grad forvirret, og ikke forstå, hvad der skete. Og jeg blev aldrig, altså jeg fandt aldrig ud af, hvad det præcis var, der foregik. Jeg håber ikke, jeg rystede kameraet så meget her. Nå, men nu vil jeg vente på min mand. Som sagt, han kommer hjem lige omkring midnat. Så jeg har lige halvanden time eller sådan noget. Det kan godt være, at jeg kommer til at ligge mig til at sove inden da. Men jeg ved bare, at jeg kommer til at vågne, når han kommer hjem alligevel. Så alligevel er det ikke sjovere at læse. Nu må vi se. Han har holdt nogle pauser, så den var virkelig let, altså virkelig hurtig at læse. Fordi jeg har holdt en del pauser. Jeg tror, jeg holdt 2 timers pause, da jeg spiste aftensmad. Og jeg har også været ude og plante, så jeg synes, jeg har holdt en del pauser, men jeg er kommet igennem den alligevel. Og det er jeg ret godt tilfreds med. Så nu vil jeg læse videre i den her, mens jeg venter på min mand. Ret i mit sidste klip, som I måske også kunne fornemme. Så jeg glemte helt at fortælle, hvordan den har passet ind i readathonet. Jeg startede jo med at sige, at jeg ikke ville forklare reglerne. Det vil jeg stadig ikke. I hvert fald ikke alt for meget. Der må I lige se videoen. Jeg linker selvfølgelig også den originale video, hvor at Cindy announcer readathonet her. Men denne her, der er 5 prompts, som jeg lige satte op på skærmen. Og et benspænd. Benspændet er, at de alle sammen skal være af forskellige, altså at enten forfatter eller hovedkarakter i de her bøger skal være af forskellige asiatisk etnicitet, som jeg så har tolket, som at de skal komme fra forskellige lande. Og Harlequin Butterfly her læste jeg som svar på prompt nummer 4, en underrated book. Og det er fordi, at jeg har ikke hørt nogen tale om den. Jeg synes, den lød ret fed. Og med så få, jeg har hørt tale om, når i øvrigt så få ratings, den har på sådan noget som Goodreads og Storygraph, så tænkte jeg, at den må være underrated. Derudover kommer den fra Japan, både forfatteren og i hvert fald en af fortællerne er fra Japan. Jeg er altså ikke længere sikker på, at den her er underrated. Jeg har tænkt mig stadig at sige, at det kan man jo ikke vide, før man har læst den. Så på den måde er det en sjov prompt, for man kan faktisk ende med at læse en hel masse bøger, før man finder en, man faktisk synes er underrated. Jeg tror, den her ikke læser særlig mange, men jeg tror heller ikke, det vil være særlig mange kop te, fordi den er så speciel, den er så svær at forstå. Og det, der er de her kontinuitets, hvor virkeligheden så bare lige pludselig en anden, og det bliver ikke sagt som om, at altså det, den måde, det er fortalt på, lyder det ikke som om, at det er sådan, men det er der bare, så hvis det var en film, ville man straks sige, at det var en fejl, men det er helt sikkert ikke en fejl i denne her, fordi det er bare den type bog, der er rigtig svær at tilgå. Den handler meget om, det fik jeg nemlig heller ikke sagt i min træthed der, den handler meget om litteratur og sprog og sådan noget. Der bliver talt rigtig meget om litteratur, og der bliver skrevet de her, altså noget af det handler om, at der bliver skrevet de her, Tomiyaki skriver de her bøger, der hedder To Be Read Under a Cat, eller To Be Read During Travel, eller To Be Read On a Cruise Ship, og sådan noget. Så nogen, hvor at
de kun kan forstås rigtigt. Der er også en kort en bog, der skal læses, mens man står på hovedet, og som tager 2 minutter at læse. Og man vil aldrig rigtig kunne forstå den, medmindre man læser den, mens man står på hovedet. Og det kan man sige i denne her, måske er der også noget med vilje, at man ikke kan forstå det hele, fordi den i virkeligheden også meget handler om det her med forståelse. Jeg kan ikke rigtig forklare det. Meget mærkeligt, jeg vil sige, medmindre man er til sådan lidt alternativ litterær fiktion, med nogle, måske nogle magisk realisme emner, eller en form for magisk realisme kan man måske godt kalde det, det der med, at tingene ændrer sig, uden at det bliver acknowledged af bogens karakterer. Medmindre man ret specifikt synes, at det lyder interessant, så vil den her ikke være for dig. For den er ret svær at tilgå. Altså forståelsen, sproget synes jeg var let nok, men forståelsen af bogen er rigtig svær at tilgå. Jeg tror, jeg blev enig med mig selv om, at jeg faktisk giver den 3 stjerner, og jeg er lidt i tvivl om det for meget, så jeg er ikke helt sikker. Jeg skal lige have skrevet lidt af en anmeldelse, før jeg kan være helt sikker. Men jeg var jo grebet af den, jeg kunne faktisk godt lide at læse den, og jeg læste den, som sagt, altså jeg læste den jo på relativt få, altså jeg læste den relativt hurtigt, så jeg synes, den var ret let at tilgå, faktisk sådan rent sprogligt. Og jeg synes egentlig, den var meget spændende at læse, men den var for mærkelig til mig. Der var for lidt forståelse af, hvad det var, der foregik. Og som sagt, det er ikke en, jeg kan på nogen måde anbefale bredt. Så det var det. Jeg har også færdiggjort denne her. Det blev ikke der om aftenen, der fik jeg stort set ingenting læst. Jeg var alt for træt. Men jeg fik læst den her færdig i morges, faktisk. Og det er jo et memoir. Den første, som sagt, den er i 2 dele. Og den første del, synes jeg, var ret spændende og informativ. Mens anden del var lidt mere sådan coming of age. Der var stadig noget information om Iran og det styre, der er. Måske stadig er. Jeg ved faktisk ikke, om det stadig er der. Men i hvert fald var der op igennem 90'erne. Og der er faktisk også en lille smule om, hvordan iranerne så på Saddams invadering af Kuwait og Desert Storm. Ikke særlig meget. Anden del handler i højere grad, jeg sagde tidligere, at hun fortæller i virkeligheden om Iran, der i 80'erne, gennem sin egen historie. Anden del, som jo så er anden bog i den oprindelige, som hedder Til Iran, Tur Retur, tror jeg det er. Den handler i meget højere grad om hende selv, om hendes udvikling, om hendes... Altså den starter, da hun er 14 år og bliver sendt alene til Østrig og går så op. Hun kommer tilbage til Teheran og går i skole og sådan noget. Og handler i virkeligheden meget om hendes coming of age, hvordan hun bliver voksen og selvstændig og får. Jeg kan måske godt sige, at den slutter med, at hun emigrerer til Frankrig, hvor hun så faktisk har boet siden. Og så den er mere om hendes person. Og i og med, at den var skrevet på en måde, hvor jeg faktisk havde en lille smule svært ved at føle hendes person, og helt komme tæt ind på, hvilket også var grunden til, at jeg synes, hun tit var lidt unlikable, fordi jeg ikke helt kunne føle... Jeg kunne godt se, at når man er i den situation, når man er alene i et fremmed land, og meget ensom, så... Og der så endelig er nogen, der accepterer en, så vil man gøre meget for at blive i den gruppe, og det kan være rigtig skidt, det man gør. Hun kommer lidt ud i et hashmisbrug, blandt andet. Og selvom jeg sagtens kan forstå det, så kan jeg ikke forstå det på grund af noget, der stod i denne her. Jeg kan simpelthen forstå det, fordi jeg har også været ung engang, og gerne ville passe ind og sådan nogle ting. Så det er derfor, jeg kan forstå det, men ikke på grund af noget, der står i den her bog. Så jeg kan forstå situationen, og hvordan man kan ende sådan, men jeg kan ikke forstå hende. Og det er lidt et problem, når den kommer til at så handle meget om hende. Selvfølgelig er... især efter hun tager tilbage til Iran og sådan noget, så er hele det her byråkrati og sådan de meget strikse regler og sådan noget, er stadig en stor del af det, men jeg synes helt klart, at etteren, den første del, var bedst. Og selvom 2 helt forskellige oplevelser, men jeg tror altså, de begge 2 for 3. Denne her er helt andre grunde. Måske 3,5 til denne her. Denne her, den rørte mig simpelthen ikke, hvor denne her, den faktisk rørte noget i mig på en eller anden måde. Den
den her blev heller aldrig... jeg blev ikke grebet af den på samme måde, som jeg gjorde med denne her. Så jeg vil sige, selve læseoplevelsen synes jeg faktisk ikke var lige så god for denne her, som den var for denne her. Men forståelsen af det, og det jeg synes, jeg kan tage med mig, var meget større her. Så det er to meget forskellige oplevelser. Jeg tror, den får 3,5. Den var i øvrigt... Har jeg byttet rundt på, hvad for nogle prompts der, så ser I det i grafikken. Men det var prompt nummer 3, den her hører til. Og den prompt nummer 3 var så en debutroman. Eller en debut var det bare. Og den første del af den her er jo så hendes debut. Og hun er fra Iran. Så helt sikkert både andet land og anden nationalitet end Japan. Det næste, jeg skal læse, den har jeg glemt at tage med. Det bliver 10 minutter og 38 sekunder i denne sager verden af... Elif Shafak, tror jeg, hun hedder. Og hun er jo fra Tyrkiet. Og det er til prompt nummer 2, som har et eller andet med tid at gøre. Jeg kan ikke huske præcis, hvad prompt-teksten var, men jeg tolker en lille smule på det. Men det er det næste, jeg går i gang med, og jeg vender tilbage, når jeg er kommet et stykke ind i den. En lille smule for jer, men det var ikke med vilje, fordi at jeg havde bare glemt, at jeg har bogklub på onsdag. Det er mandag i dag. Så jeg var nødt til lige at læse den først, så jeg er altså ikke kommet i gang med den her, men det er den næste, jeg går i gang med. Regner med at gå i gang i dag. Jeg er lige blevet færdig med min bogklubbog her i morges. Så til gengæld, så har jeg jo fået bogpost, og den her er kommet hjem. Og der vil jeg sige, at hvis man overvejer at købe den, og synes, at den anden forside, der findes, er meget pænere, så køb bare den, fordi at jeg købte denne her, fordi den var vist nok en lille smule større, så derfor satsede jeg på, at den var i en bedre kvalitet. Men det er altså også ekstremt små bogstaver og ikke særlig god kvalitet papir, så man kan lige så godt købe den med den pæne forside. Det var bare lige min lille service til dem, der heller ikke bryder sig så meget om os. Det gør jeg ikke så meget, når det, jeg vil sige, det gør jeg ikke så meget, når det er sådan nogle short stories, fordi det ikke er så langt, man skal sidde og læse. Så får jeg ikke ondt i øjnene. Og så er den jo ny, så den er heller ikke guldnet og særlig meget endnu og sådan noget. Men jeg tænker, at det bliver så nok en, man bare læser en gang. Det tror jeg gør alligevel, fordi indtil videre er ikke så imponeret. Jeg tænkte, jeg ville læse en til to af de her. Nogle af dem er meget korte, den allerførste vej. Altså, seriøst. Det er den første. Så den er under en side lang. Og jeg kan ikke huske den. Så den gjorde ikke det store indtryk på mig. Faktisk tror jeg ikke rigtig, jeg forstod den. Jeg har læst 4 indtil nu, og den jeg bedst kunne lide var nummer 3, som handler om en mor, hun blev kaldt Mama Sandra. Åbenbart er det i Indonesien normalt, at man hedder mamma og så sin ældstefødte. Hendes ældstefødte hed ikke Sandra, men hun havde en enkelt søn, og han er død. Og det er lidt det, det handler om, at man får noget af, hvad hun oplever efter, og så, samtidig så får man sådan nogle tilbage til, altså tanker tilbage. Ikke sådan nogle kæmpe flashbacks, for det er jo trods alt en novelle. Tilbage til, hvordan han døde og hvorfor og sådan noget. Den havde faktisk lidt punch. Ikke til sidst, som jeg foretrækker det i noveller, men stadig. Den kunne jeg faktisk meget godt lide. Og den sidste her, jeg har læst, den hed A Young Poet's Guide to Surviving a Broken Heart. Og den var meget sjov, fordi det var en guide. Så gør du det, og så gør du det, og du skal bruge det og det og det. Der starter med sådan en liste over ting, du skal bruge. Og så fortæller den sådan en historie. Så den var okay, og det samme var toeren, som hed A Bedtime Story for Your Long Sleep. Og som handlede om en mand, der fortalte en historie om en anden mand, der ikke kunne vågne, medmindre han havde sat sit vækkeur. Alarm clock man, og som derfor glemte at sætte sit vækkeur en dag, og så sov han i 50 år eller sådan et eller andet. De er lidt skøre, lidt humoristiske, nogle af de her.
Men de gør ikke så meget indtryk, vil jeg sige. Jeg synes, der var nogle rigtig interessante elementer, som sagt, i nummer 3 der, som hed, den burde jeg vel sige, hvad hed, den hed, So What's Your Name, Sandra? Jeg var lidt bange for, at sproget ville være så meget flowery, det ved jeg ikke, hvad hed på dansk, men sådan lidt overlæset og pyntet og blomstrende, kan man sige det på dansk? Eller det, man kalder purple prose nogle gange på engelsk. Fordi at det, han er digter primært, og det synes jeg, så synes jeg nogle gange, at sproget bliver... Altså, man kan godt mærke det i sproget, når de så begynder at skrive prosa. Og det bryder jeg mig nemlig ikke særlig meget om. Der er mange, der elsker det, og jeg bryder mig ikke særlig meget om det. Men, heldigt, det er altså ikke et problem i denne her. Det er sådan relativt let tilgængelig, relativt nøgterne er så meget sagt, men sådan hverken i den blomstrende side eller i den minimalistiske side, den er bare sådan en god midway, som er det, jeg bedst kan lide. Så... Selvom det andet kan godt have sin berettigelse i nogle tilfælde, så det er det, jeg sådan generelt bedst kan lide. Så jeg vil sige, lige nu, da det her det er en okay oplevelse, men man er ikke fabelagtig. Og jeg tænker bare, at jeg fortsætter her, hvad der nu er tilbage af den. Der er vist 12 historier i alt, og jeg har læst 4, så det må være de næste 8 dage, regner jeg bare med at fortsætte med at læse en historie hver dag. Og så må den også være gået. Jeg håber, jeg kan nå at læse denne her færdig også. Den skal jeg begynde på her i dag. Og så... tror jeg ikke, jeg får læst mere. Hvis jeg skal, den her det er jo så jo prompt nummer 5, en historie der på, eller en bog, der på en eller anden måde symboliserer noget, du gerne vil have i dit næste liv, og det er jo så Happy Stories Mostly, jeg gerne vil have. Indtil videre har historien ikke været så happy, men det kommer ikke bag på mig, når man har sådan en titel. Der skete det, fordi jeg havde jo egentlig fundet en lydbog, jeg tænkte, jeg ville læse, men for det første så var jeg ikke sådan... Der var ikke noget galt med den som sådan. Jeg begyndte slet ikke at høre den, men man kender i det. Det er heller ikke sådan, man tænker, nu skal jeg høre den og sådan noget. Det var sådan lidt, og så kom der, så havde jeg en reservation på Libby, som kom hjem, så nu hører jeg den i stedet for. Den er så ikke så lang, så jeg tænker, jeg hører den færdig enten i dag eller i morgen, alt efter, hvornår jeg, om jeg hører lydbog i dag. Det er jo som sagt, det er mandag, og det er pinsemandag, så vi har lidt fri. Så det er ikke sikkert, at jeg får hørt noget på den i dag, men ellers så hører den færdig i morgen på vej til arbejde, jeg tror, jeg mangler en time eller sådan noget. Og så kunne det godt være, at jeg vil se, om jeg kan finde en eller anden form for asiatisk fortælling, som jeg kan blive lidt mere excited about, end jeg var omkring den der The Leavers. Ikke fordi jeg synes, det lyder spændende nok, men jeg må indrømme, at jeg er The Immigrant Experience, altså folk, der immigrerer til USA, i sig selv er ikke sådan noget, der... tiltrækker mig super meget. Det kan være fint nok, og sådan noget, og jeg har læst virkelig gode bøger, der har det som mindst et element nogle gange som hovedhistorien. Men i sig selv er det er ikke et altså noget, hvor jeg tænker, det må jeg læse. Så jeg tror bare, det var derfor. Det var ikke den rigtige bog. Nu har jeg sagt alt for meget om det. Jeg burde simpelthen have opdateret for længe siden, men jeg har virkelig ikke haft det særlig godt her på det sidste, sådan rent psykisk. Jeg er under en masse pres, ikke af nogen fornuftige grunde, bare fordi jeg er, som jeg er. Så jeg laver en hurtig lille update her, og så kommer der lige en wrap-up til allersidst, når måneden er slut. Jeg er blevet færdig med den her, Happy Stories Mostly, og den, jeg tror, den får 2 stjerner. Der var simpelthen nogle af historierne, jeg slet ikke forstod. Der var også et par stykker, jeg synes var rigtig fede. Den, jeg synes var fedest, var en, der hed Deeply Brown Verging on Black, hvor at man læste fra en stalkers synsvinkel. Og lad os bare sige, at den her stalker var ikke en reliable narrator. Den allersidste historie var faktisk også meget fed. Der følger man en pige, som den hedder Her Story. Der følger man en pige, som... arbejder på en kaffebar, og så finder hun sådan ligesom ud af, at hun har ikke rigtig nogen hukommelse, altså hun kan ikke rigtig huske sin mor andet end, du ved, som en kvinde med et stort krøllet hår, og hun kan ikke huske, at hun overhovedet har en far, og sådan noget. Der er virkelig mange ting. Hold da op, hvor er min baggrund og overbelys. Nå, det beklager jeg. Så der var et par gode imellem, og jeg synes især anden halvdel var bedre end første halvdel.
Men alt i alt kan den altså ikke få mere end, jeg tror, 2 stjerner, måske 2,5. Fordi at der var bare også en del af det, der simpelthen gik fuldstændig hen over hovedet på mig, hvor jeg slet ikke forstod, hvad ved du med den her historie, hvad er det, du prøver at fortælle. Det var lidt synd. Men heldigvis er den der, som jeg allerbedst kunne lide, den kom lige på et tidspunkt, lige omkring halvvejs, hvor at jeg faktisk overvejede DNF-bogen her. Så det fik jeg mig igennem resten, og jeg synes faktisk, resten var bedre. Det var også først i nogle af de sene historier, jeg synes, der var... Jeg havde fået, jeg ved ikke hvorfra egentlig, jeg havde fået den opfattelse, at der ville være sådan noget intertextuality. Men... Nej, ikke intertextuality. At historierne refererede til hinanden, eller der var personer, der var ens, eller gik igen og sådan noget. Og det var der en lille smule af i anden halvdel, men altså ikke særlig meget. Ikke noget, som, hvor jeg synes, det er et salgspunkt. Det er lige før, jeg vil sige, at det var 2 gange, 2 historier, hvor de refererede til noget andet, man havde haft noget at gøre med før. Så er jeg godt i gang med denne her. Jeg er cirka halvvejs. Jeg er stadig i gang med, det er vel egentlig anden del, eller er det første del, som hedder Sindet. Og hvor der ligesom er en, det er ikke en nedtælling, det er en optælling, det er minut 1, minut 2, minut 3, så man minut for minut går igennem, hvad hendes, de minder, som hendes hjerne har. Og det er meget gerne, det er ofte, at det starter med en eller anden form for smags- eller lugtindtryk, og så minder hende om et eller andet, og så får man historien bag citron og sukker, eller... kardemommekaffe, hvor det har været en del af hendes liv. Og det kan jeg faktisk rigtig godt lide. Indtil videre kan jeg virkelig godt lide den. Hun skriver selv helt i starten, i den første del, eller introduktionen, hvor hun altså ligger død i den her skraldespand, at hendes familie vil ikke komme og hente hendes lig, når hun engang bliver fundet, men det vil hendes venner. Og i det, jeg er i gang med at læse nu, der bliver man altså introduceret for de her 5 venner. Og man får også at vide, at det er en af de 5, hun regner med. Og så vidt jeg har forstået, så anden del kommer så til at handle om, hvordan hendes død påvirker folkene omkring hende, og det er nok især de her 5 venner. Så det er meget spændt på at se, men indtil videre kan jeg virkelig, virkelig godt lide den. Man får et rigtig godt billede af small town, forfærdelige kvindeforhold i small town Tyrkiet, tilbage i, ja, den starter vel... hvor 2. verdenskrig eller sådan noget. Jeg er lidt i tvivl om. Jeg kan lige slå det op lige et øjeblik. Og i minut 2, der springer vi tilbage til 53, og der er hun 6 år. Og så kan I selv regne ud, hvornår hun så er født. Og hun vokser altså op i det østlige Tyrkiet i Anatolien et eller andet sted. Og der er det altså meget specielt. Hun er... blandt andet datter af anden kone, selvom flere koneri slet ikke er tilladt, så har de lavet et religiøst ægteskab, så det er ikke juridisk bindende, men og det gør sjovt nok hendes mor lidt nervøs. Jeg synes, den er rigtig god, og som sagt, den giver et godt billede af virkelig dårlige forhold for kvinder, og den har virkelig meget repræsentation, så hvis man godt kan lide det, så er der altså eksistenser, som er bor på kanten af samfundet, fordi at det generelle samfund har rigtig svært ved at acceptere dem. Så der er en transkønnet person, der er en kvinde med dværgvækst, der er også nogen, der er blevet trafficked, hvad hedder det? Menneske trafficked, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, fra Afrika og sådan noget. Så der er rigtig fin repræsentation i den, også hvis man går op i det. Og så er jeg i ørerne i gang med at høre et memoir, og jeg har altså glemt, hvad forfatteren hedder. Det beklager meget, og det står jo selvfølgelig på min telefon, som jeg optager med, så jeg kan ikke engang slå det op. Men memoiret hedder Slow Noodles, og jeg sætter... der er masser af hvid plads her til et forfatternavn. Og hun er født i Kambodja før 2. verdenskrig, for man hører... Altså hun kan huske om 2. verdenskrig med soldater og sådan noget. Og vokser op i Kambodja og flygter inden Pol Pot faktisk. Der var en borgerkrig, der var nogle andre, en anden person, som jeg har glemt, hvad hed, som tog over, eller tog styring, og som var meget racistisk og meget efter folk med
blandt andet vietnamesisk afstamning. Og hende her, hendes far er Khmer, hvad hedder det? Khmer eller Khmer? Khmer, tror jeg, det hedder på dansk. Og hendes mor er vietnameser. Så derfor så flygter de til Vietnam, hvor Vietnamkrigen er i gang på det her tidspunkt. Men som hun siger, Vietnam var altså meget, meget bedre end Kambodja. Fordi i Vietnam, der døde så mange, og det var selvfølgelig forfærdeligt under Vietnamkrigen. Og det er alt sammen forfærdeligt og sådan noget. Men i Kambodja, der var det altså hver fjerde person, der døde. Så hver fjerde kambodjaner døde under Pol Pots regime, som så kommer efter. Der kommer en borgerkrig, og så kommer Pol Pot så til magten. Den er rigtig, rigtig god, og jeg vil faktisk virkelig gerne læse den på fysisk bog. Jeg prøvede at se, om de havde den på biblioteket, og det havde de desværre ikke. Jeg hørte den på Libby, fordi i hver kapitel er der, hun er den yngste datter, og i Kambodja er det sådan, at den yngste datter hjælper i køkkenet, hjælper sin mor i køkkenet, så hun hjælper sin mor i køkkenet med at lave mad, og lave blandt andet de her slow noodles, som tager flere dage at lave. Og der er simpelthen opskrifter i næsten hver kapitel. Jeg vil sige, et par kapitlerne, der er opskrifterne nogle, man ikke vil lave. Og i nogle af dem er det Quiet Rebellion, for eksempel, er en af opskrifterne. Så nogle gange, så er det ikke sådan rigtige madopskrifter, men rigtig mange af dem er ægte madopskrifter på slow noodles, og på hvad de nu spiser af sweetened rice cakes og ting og sager. Oplæseren er helt sikkert, jeg ved ikke, om hun lige er fra Kambodja, men hun er helt sikkert fra et sted i nærheden, og det kan man simpelthen høre, hver gang hun siger navne og navne på opskrifterne og på personer og på byer og sådan noget, så kan man simpelthen høre, at hun kommer på en eller anden måde fra området og taler. Jeg kan jo ikke sige, om det er kambodjansk, hun må tale, men det lyder lidt ligesom, når man fortæller på engelsk om et eller andet, og så siger København på dansk, eller siger en eller andens navn på dansk, eller sådan noget. Det lyder sådan, man kan bare høre, at du slår meget kortvarigt over i et andet sprog. Men det er jo rigtig fint, fordi at så har man en idé om, hvad det hedder, selvom jeg ikke vil kunne udtale noget som helst af det. Så den kan jeg rigtig godt lide, den er cirka halvvejs i, og jeg aner simpelthen ikke. Både denne her, slow noodles, tror jeg godt, jeg kan blive færdig med. Det er bare et spørgsmål om at beslutte mig for at sætte mig ned og lave et eller andet, som jeg kan lave, mens jeg hører lydbogen færdig. Men den her er altså lidt i tvivl om, jeg når at blive færdig med. Men nu må vi se. Jeg laver et update mere, når måneden er slut, og så kan vi se, hvor meget jeg når. Nåede simpelthen den 31. at blive færdig med 10 minutter og 38 sekunder i denne sære verden. Og det var godt nok en blandet oplevelse for mig, fordi jeg var meget, meget begejstret for første del. Det var et solidt firtal, og første del er lidt over halvdelen af bogen. Men så kommer vi så ind i anden del, som hedder Kroppen, og som i det primære følger hendes 5 gode venner, og hvordan de håndterer det første døgns tid efter hendes død. Og det kunne jeg virkelig ikke lide. Jeg sagde tidligere, at der var en masse repræsentation, og det vil jeg gerne lige give et gran salt, fordi at de var så... Man er kort blevet introduceret for de her 5 venner, og så har man vel 150 sider med dem der i del 2. Der er også lige lidt, hvor man ser nogle andre ting, blandt andet for man at vide, hvem det er, der har slået Leila ihjel. Men de her venner er super underudviklet. De er ikke karaktermæssigt underudviklet. De er ekstremt flade. De er meget one-note. Især transfiguren er utrolig gennemsyret og vrede. Og det kan man egentlig godt forstå, men når man ikke ligesom har fået noget andet, og man kun får vreden. For jeg kan godt forstå, at man er vred. Man kan både blive vred over at blive behandlet sådan som transkønnet åbenbart blev behandlet, i hvert fald her i 90'erne i Istanbul. Så jeg kan godt forstå al den her vrede, men hvis du ikke ser nogle gode ting ved personen, og personen så går og snager af sine venner og siger grimme ting til dem og sådan noget, så begynder man sådan at tænke, hvorfor vil de overhovedet være venner med hende her?
Så jeg havde rigtig svært ved den, og det var ikke kun fordi, jeg ikke kunne særlig godt kunne lide personerne, og jeg synes, de var flade og ubearbejdede og lidt karikerede på visse måder. Ikke stereotypt, så vidt jeg ved i hvert fald, karikerede, men bare karikerede. Men samtidig så plottet i den del er også sådan lidt gør og gokke. Det kører lidt ud af en tangent, og passer, altså selve handlingen passer i virkeligheden bedre til en humoristisk bog, og det er det her altså ikke. Det er socialrealisme, så det vil noget i hvert fald i første del. Så det passede ligesom ikke sammen, og det var meget rodet, og ja. Jeg blev enig med mig selv om, at anden del nok er den, der blev skrevet først, og så har bogen så udviklet sig. Og så har man prøvet at rette lidt på anden del også, for der var også, altså, midt i alt det her, der er sådan lidt fald på halen, og sådan, at der sker virkelig nogle ting, som jeg selvfølgelig ikke vil afsløre, men som er sådan noget, der føles lidt som fald på halekomedien, der ikke passer ind i sådan en bog her. Men midt i det kommer der så også nogle meget alvorlige sådan, passager, hvor der står et eller andet om, hvordan det er at være whatever. Ja, det var rigtig, rigtig ærgerligt. Jeg har endt med at give den 3,25. Jeg synes virkelig, virkelig, at første del var god. Men jeg synes virkelig også, at anden del manglede. Tredje del er meget, meget kort og fint. Det er en fin afslutning på den. Men altså, det var 5 sider eller sådan et eller andet, så det kan jeg ikke rigtig. Ærgerligt, ærgerligt. Til gengæld så kunne jeg virkelig godt lide mit memoir. Og jeg prøvede at lære at sige hendes navn. Det kommer lige op her. Jeg prøvede at lære at sige hendes navn, men jeg kunne simpelthen finde ud af det. Jeg sad og spolede tilbage på lydbogen, og jeg kunne ikke finde ud af at sige det. Det beklager jeg. Det er jo hendes datter, der læser lydbogen op, så det forklarer jo, hvorfor jeg havde den her fornemmelse af, at det var en, der i hvert fald kendte sproget. Så det var faktisk ganske interessant, og man får faktisk også en lille epilog fra datteren. Jeg har ikke så meget mere at sige om den, ellers jeg synes, den var rigtig, rigtig god. Jeg synes, den var rigtig interessant, og den har fået 4 stjerner. Fra Cambodja havde vi Slow Noodles, et memoir om at være flygtning. Som prompt nummer 2 valgte jeg 10 minutter og 38 sekunder i denne serie Verden, der foregår i Tyrkiet. Den bog, jeg satsede på, var underrated, var Harlequin Butterfly, og den var en syret fortælling fra Japan, som jeg tror er til et ganske særligt publikum, som så til gengæld måske faktisk godt kunne finde på at elske. Min debutroman var The Complete Persepolis. Det er så kun første del af den, der er debutdelen, men det går nok. Et grafisk memoir fra Iran i 80'erne. Og til sidst så ønsker jeg mig her i livet Happy Stories Mostly. Og det prøvede jeg jo så at få i en novellesamling fra Indonesien. Så alt i alt, er det her stakken plus mit memoir. Og for at være helt ærlig, så var det ikke super succesfuldt. Memoiret fik, de to memoirs faktisk, fik henholdsvis 3,5 og 4. Men ellers var det sådan nogle lidt midt til halvdårlige oplevelser. Så det var lidt skuffende, men det er jo sådan, det nogle gange er. Og jeg har i hvert fald prøvet at læse noget nyt, og jeg vil sige, ud over denne her og Slow Noodles, som jo var min højdespringer, så er det her alt sammen bøger, som jeg allerede var på min radar. To af dem ejede jeg lige frem, og Persepolis har simpelthen været på min liste over, hvad jeg gerne ville låne på biblioteket og læse, siden jeg for 2 år siden havde graphic novels som et mål. Så galt er det heller ikke, og jeg har i hvert fald lært noget om nogle forskellige asiatiske lande, og jeg tænker, at det var egentlig pointen. Har I læst nogle bøger til det her Asian Reader, så må I gerne meget gerne skrive det, eller hvis I bare har nogle gode bøger fra asiatiske lande, som I kan anbefale, så vil jeg rigtig, rigtig gerne have de anbefalinger. Og indtil næste video, så må I have rigtig god læselyst.